How long can I hear? It has been a long travel and we are very tired. Where have you traveling from? Kuhinahorn. We have walked from Kosovo to Denmark. Okay, det de altså fortæller her, det er, at det har været en rigtig lang rejse, og at de er rigtig trætte, og de har gået og kørt med tog fra Kosovo af. Okay, Why have you run away from your own land? Because there were war in Kosovo and we had to run from it. Og hvad vil de så her i Danmark nu, eller vil de overhovedet være i Danmark? What do you want to do in Denmark, or do you even want to be in Denmark? We're not going to stay in Denmark, we're going to Sweden and see if they can help us. Okay. Yeah. Altså, det er lidt kritisk, fordi at flygtningen går oprør ved at gå på skinnerne, så det er lidt kritisk her i Danmark, så vi glæder os til, at de kommer til Sverige. Okay, hvorfor giver du penge til flygtningen? Fordi at jeg synes, det er synd for dem, at de ikke har nogen penge, som de var der. Og de er synd for dem. Okay. Vi har fået besøg af Lars Løkke Rasmussen og Christian Thudesen dag. Og vi skal lige høre deres mening til de flygtninge. Hvad synes du om, at der kommer så mange flygtninge til Danmark? Altså, det sætter jo også producenterne lidt længere ned, så danskerne de har ikke så meget arbejde. Hvad synes du? Jeg synes, de skal skrive. De skrive? Hvor skal de skrive hen? Deres hjemland, men der er jo krig. Så kunne de være med i krig. Kunne de være med i krig? Mener du også det? Nej, men jeg synes ikke, at vi skal prøve at få dem til at komme til nogle andre ulande, fordi at vi har ikke brug for dem så meget i Danmark. Hvilke lande kan det fx være? Det ved jeg ikke, bare i Danmark. Men andre lande har vi heller ikke brug for dem? Jo, der er nok nogen oppe i bare.